Man skulle tro, at det var frokosttid, men skeerne her skal bruges til noget helt andet. For i dag er Oliver nemlig på besøg i institutionen Mælkebøtten i Kolding. Hej! Vi har fået lov at komme på besøg. Og børnene skal lære en masse nye lege og øvelser. Vi kommer rundt og besøger en masse forskellige børnehaver. Rend og hop med Oliver og Ida er et motorikkoncept, der udbydes i samarbejde mellem Nordea-fonden, Danmarks Idrætsforbund og KFUM's Idrætsforbund. Rend og hop med Oliver og Ida er målrettet landets børneinstitutioner og dagplejere og har til formål at støtte og fremme børns motorik og hjælpe dem til at bevare glæden ved bevægelse. Oliver og Ida er allerede nået ud til 58.000 børn. I forbindelse med teknologisk udvikling og så videre, så er der jo bare blevet mere og mere magelighed på menuen, og man får ikke bevæget sig på samme måde, og man kommer ikke ud og får de der motoriske erfaringer, som er rigtig vigtige for at vedligeholde et aktivt liv fremover. Med skeer, ærteposer, fluesmækker, hula-hop-ringe og balloner bliver børnene udfordret motorisk i fællesskabet med andre børn. Så hvis man leger fangeleg, så pludselig når en bliver fanget, så skal man lægge sig ned og gøre noget. Samtidig klædes personalet på til at sætte motorikken endnu mere på dagsordenen, og for institutionen Mælkebøtten har det sat skub i de daglige aktiviteter. Vi ved jo rigtig mange ting i form af vores uddannelse om, hvad der er godt for dem rent motorisk, men at få nogle nye øvelser, hvis man kan sige det sådan, og mange af de ting, som bliver lavet i det her projekt, er jo også noget, vi bare kan lægge ud på legepladsen, og så kan de ligge der en dag, hvor man bruger de ting. Motion i børnehøjde er vigtigt, fordi det styrker muskler, knogler og hjertet. Derudover så har det jo en masse mentale funktioner i form af, at man får en bedre indlæringsevne, og faktisk er der også undersøgelser, der viser, at man får et større selvværd. Motorikkonceptet består af rend og hop med Ida til dagplejere og vuggestuer, og rend og hop med Oliver til børnehaver. Udover materiale og konsulentbesøg afholdes motorikkurser, ligesom det er enkelt at oprette en rend og hop med Oliver-forening.